Det er afgørende at vide, hvor er det, vi ikke er lige så godt stillet. Altså, når det gælder adgang til registerne, er vi lige så godt stillet. Når det gælder spørgsmålet om, øh, hvor hurtigt vi kan få oplysningerne, så er det i høj grad en prioriteringsspørgsmål. Er vi sikre, at der er det nødvendige antal folk til at hente oplysningerne, og vi prioriterer mellem hastende øh, og ikke hastende forspørgseler. Så kan det ske hurtigt. Men det, der er rigtigt, og det var det, jeg prøvede at sige før, Clement, det, der er rigtigt, vi sidder ikke med i bestyrelsen med stemmeret. Og det vil sige, er der en situation, hvor der skal stemmes i bestyrelsen, mm. og hvor Danmarks stemme ville have været afgørende, mm. så har det selvfølgelig en indflydelse. Så det det. Jeg diskuterede det med justitsministeren i Folketingssalen, Der skal man jo sige sandheden. Ja. Så sagde jeg, kan jeg være 100% sikker på, at justitsministeren ikke anbefaler en, af, en aftale øh, til os, som man ikke politifagligt kan stå indenfor? Og justitsministeren sagde, så er det en aftale, vil jeg selvfølgelig ikke anbefale. Mm. Så jeg må bygge på, at landets justitsminister ved bedre end du og jeg på lige præcis det her spørgsmål. Det, der kommer til at ske det er, at mens de andre de bliver ved med at udvikle øh, samarbejdet om, hvordan vi kan forstærke indsatsen mod cyberkriminalitet, øh, menneskehandel, øh, pædofolieringe, terror, ikke mindst terror, øh, så bliver dansk politi øh, stående og skal bruge de gamle værktøjer. Den adgang, som vi har i dag til øh, øh, jo nogle af verdens mest effektive register over kriminelle, det er det, man skal huske på, det her samarbejde og udvikle sig til, den får vi jo ikke. Altså, den har vi jo i dag. Og den får vi jo ikke, fordi nu kommer vi jo så til at skal ringe via to omveje, hvor vi i dag kan ringe direkte.